Louise, du er apoteker både i Skjern, Tarm og i Jølgod. Nu står vi på apoteket i Tarm i dag, og man kan faktisk komme forbi jer og blive vaccineret. Hvordan kan det være, at man kan blive vaccineret på apoteket og ikke kun hos sin læge? Jamen, vi ligger i Danmark lavere i forhold til, hvor mange der bliver vaccineret for influenza helt generelt i forhold til, hvad WHO anbefaler. Og derfor har apotekerne gået sammen om at lave en vaccinationsvirksomhed under læge Anne-Marie Bay, hvor vi kan vaccinere, fordi vi gerne vil have vaccinationsretten højere op. Og hvordan foregår det? Altså, er det bestemte dage, hvor man kan komme, eller er der altid nogen ligesom dig, der lige kan hjælpe en med den her vaccine? Altså, vi tilstræber, at der er nogen, der kan vaccinere i hele åbningstiden. Men det er klart, vi kan også blive ramt af sygdom, så vi kan ikke garantere, at man altid kan blive vaccineret. Men det er som udgangspunkt hele åbningstiden. Ja. Man kan komme ind her i Tarm og i Skjern. Og så vil det sige, så er du uddannet i at simpelthen vaccinere mod influenza? Ja, det er jeg. Ja. Ja. Og så er det jo lidt særligt i år med den her coronavirus, der raserer rundt omkring. Er det vigtigere i år at blive vaccineret mod influenza end andre år? Altså man kan sige, influenza er jo i sig selv en alvorlig sygdom. Der er faktisk helt normalt mellem 1.000 og 2.000 mennesker, der dør af influenza hvert år i Danmark. Og så har vi jo så fået coronavirus til landet også, og vi forventer, at hvis man får en corona-infektion samtidig med, at man har en influenza-infektion, at så vil det være endnu mere alvorligt. Og derfor er det jo, at myndighederne går ud i endnu højere grad og anbefaler, at risikogrupperne bliver vaccineret. Og nu siger du risikogrupperne, altså hvis jeg bruger mig selv som eksempel, mand 40 år, ikke kroniker, kan jeg få en influenza-vaccination? Altså det ville du jo normalt kunne. Du ville så selv skulle betale den, fordi du ikke tilhører en risikogruppe. Men Statens Serum Institut henstiller til, at man lige for tiden kun vaccinerer risikogrupperne, fordi de er reg for, at de ellers ikke har vacciner nok til risikogrupperne. Så der er faktisk lidt for få vacciner i landet i øjeblikket? Ja, det er der. Og det, altså, vi har influenza-vacciner på lager endnu her, men altså, vi må kun vaccinere risikogrupperne, altså dem, der er over 65 eller har noget hjertesygdom eller lungesygdom eller sukkersyge. Og det er også usædvanligt i forhold til andre år, hvor alle faktisk kan eller kunne blive vaccineret, hvis ja. De har lyst? Altså det vi har delegation til fra Anne-Marie, som tager ansvaret for, når vi vaccinerer, er at vaccinere alle fra 9 år og op, hvis de enten er sunde og raske eller de sygdomme, jeg nævnte før. Ja. Og så taler man også om, at den her influenza-vaccination, at den skal forsøge at ramme rigtigt, altså med den rigtige influenza. Ja. Kan man sige noget om det allerede nu, altså hvor godt den rammer, eller ved man først her om et halvt år? Det kan man ikke sige noget om på nuværende tidspunkt. Altså det er Statens Serum Institut, det er en gang i 19, de har forsøgt at lave en vurdering af, hvad det vil være for influenza, der kom til Danmark her i den her influenza-sæson. Og der satser man jo selvfølgelig på, at de rammer rigtigt. Det ved vi om et halvt år. Det ved vi senere, ja.